Hej og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag skal vi spille noget Sims. Jeg har bestemt mig for, at jeg vil blive her i det her hus, krystal og magi let's playen her. Og så venter vi simpelthen på, at de her, de vokser. Det var torsdag, vi plantede, men nu prøver vi at se, om det hjælper at blive her. Jeg vil gerne have tjent nogle flere penge. Vi har nogle smykker her, vi kan sælge, som jeg har fået lavet. Sarafina, skal de her vandes? Nej, det skal de ikke. Hvordan ser det ud her? Vi har jo faktisk denne her også. Research. Snuppeskud og poden med en anden for at se, hvad der vokser frem. Nej, tal med plante, se om vi får noget ud af det. Du kan også lige rydde op her. En lille smule rodet. Der er, hvad sker der her? Jeg har fundet ud af, at når man holder de der salg her, så kommer der virkelig mange inden for os. Alle på nær medlemmer. Fordi prøv lige at se alt det her. Altså dem her. Dem rydder vi op. Hovsa. Rydde op og rydde op. Dem her kan jeg trække hen til vasken. Altså, jeg var i en let's play, der var nogen, der var begyndt på kage overalt. Hov. Reparer. Ja. Hvordan ser det ud med dit arbejde? Du skal i skole om 21. Yes, nå niveau 4 iværksætterfærdighed. Jeg fandt jo ud af, at hun godt kunne lave dem her. Men hun er ikke høj nok iværksætterfærdighed til at kunne sælge det. Så mega fedt. Men nu tænker jeg lige, at vi arbejder på dig. Og en frø med. En hjertefrø. Vi har afledt en mere hjertefrø. Yes. Den var kun 10 værd. Øv. Godt, vi fik lavet den her. Tårnslæbet citrin. Jeg har faktisk ikke hørt noget om den der glitch med verdenerne er blevet lavet. Så jeg kan ikke lige sige om vi, hvad hedder det? Om det hjælper noget som helst. Hvorfor? Nå, yes. Glitchen med at alle sten og sådan noget, det bare er væk. Så, yes. Så jeg gider ikke til at bruge tid på at komme afsted. Men, og vi skal også blive på grunden. Reklamere for computerspil. Streaming. Yes. Vi kan godt svare, men jeg er simpelthen i gang med at få min færdighed op. Og når den her færdighed går op, så kan vi snakke. Okay. Hun ser en lille smule tryst ud. Der står vi bare her og træner lidt og får færdighed op, så vi kan sælge noget mere. Efter vi har haft den halsket på, så er den faktisk fjernet den, hun havde før. Det synes jeg er lidt træls, men her. Ja. Så nu er hun ikke halsket på længere, og jeg gætter på det på alle sættene. Ja. Jeg er bare spændt på, om de der krystaltræer, om de er bugt, eller om de faktisk vil vokse op på et tidspunkt. Det er jeg utrolig spændt på. Hvor langt er vi? Jeg kan simpelthen ikke vente så lang tid. Vi følger lige med Sarafina, som står her og nyder pengetræet. Den var her på grunden. Jeg håber, at den kommer, så jeg havde ikke vidst, at den var her, så den havde det ikke helt vildt godt, men jeg tror, at vi har fået lidt mere styr på den. Men altså, vi har jo fint med penge. Og vi er jo egentlig også, vi har prøvet det, vi gerne vil. Vi har lavet en masse smykker, vi har lavet en masse ædelsten ting. Og de kan nogle forskellige ting. Jeg mangler bare, at vi får set nogle af de nye. Det har vi jo ikke fået gjort endnu.
Og så kunne jeg også godt tænke mig at se de her krystaltræer. Og så tænker jeg egentlig ikke, at der er så meget mere, jeg sådan har behov for at se. Den ser ud til at have det fint. Så ja, det er nogle af de ting, jeg har af tanker. Du er trist. Hov, nej, stop. Hvor er du på vej hen? Du mangler nogen at snakke med. Og det er faktisk også okay. Du må gerne snakke lidt med Lappe. Du kender slet ikke Lappe. Munter præsentation. Du arbejder, arbejder, arbejder. Du snakker en lille smule med de folk, som du, der handler ved dig. Ja, far. Okay, jeg troede lige, du gerne ville snakke. Godt nok tynd, hva'? Del udendørs tips. Han kan jo nok også godt lide at være udenfor og spørge til, hvordan dagen går. Sige noget sjovt om kropsbehåring. Du har lidt sjov kropsbehåring. Nej, ser I det? Ser I det samme som mig? De er blevet store. To af dem er blevet store. Altså, de er jo blevet plantet på samme tid, så jeg... der kom en mere. Nej, hvor er det fantastisk. Vi kan godt lige research lidt, ikke? Ej, hvor er det fint. Small talk. Må jeg lige se. Nu står vi her inde imellem krystaltræerne. Åh, hvor er jeg glad. Nå, ej, hvor er jeg glad. Jeg er så glad. Safina, kommer du også og ser? Prøv lige at se, hvor smukke de er. Tal med planten. Tal med planten. Selv honningen. Samle bivoks. Nej, prøv lige at se, hvor er det fantastisk. Åh, ja, hun mangler stadigvæk nogen at snakke med. Det hjælper ikke at blive tætig. Ej, hvor er det bare fedt det her. Jeg er så glad. Jeg er så glad. Vi mangler tyssetræ, og så er der forhåbentlig krystaller i morgen. Nej, hvor er det fedt. Ej, jeg bliver virkelig, virkelig glad. Jeg kan ikke næsten mærke på mig. Jeg er jo næsten rørt. Ja, så glad. Nej, hvor er det fedt. Nå. Vi skal også til at videre. Det var pengetræet, der var her. Vi har vores krystalting der. Skal vi lige se, er der noget, vi kan gøre her? Vær opmuntrende. Snak om stikkende problemer. Køb noget gødning. Lad os købe to af dem, og så give denne her lidt gødning. Yes, hvordan ser det ud med dig? Den her, den bliver stor. Det behøver jeg slet ikke. Du... Godt, det får vi lige kigget på, hvordan du har det, når du lige er færdig med det her havearbejde. Så kan du få lov til at gå i bad og tisse og få noget mad. Sådan, nu er der plads til, at jeg kan vælge det. Tag selfie med afgrøder, det vil være super fint. Lyser dem her? Det er lige før, de lyser de der. Nå, okay. Så kan du lige gå på toilet. Du kan tage et bad. Tag noget mad. Og du kunne godt lige livestream med venner. Anna Møller. Det kunne være super fint. Godt, min ven. Når du er færdig med det der sæt, så tænker jeg bare, at vi skal op og sælge. Så er det jo kun metallerne, man lidt mangler. Fordi at... at de jo ikke vokser på træerne. Wow. Pop, der kom hun lige frem. Det var jeg ikke lige klar på. Hvad har vi af poses? Den der kan jeg godt lide. Sådan der. 5 billeder med den. Fedt. Vi er virkelig ved at have tjent penge her med den her familie. Hov, stop. Den tager vi lige på dig. Og så går vi op, ikke så langt op. Her har vi bordet. Hun er ved at være lidt træt, men jeg kunne godt tænke mig at nå det, inden det blev mørkt. Ramte jeg bordet, eller ramte jeg under bordet?
Det ser ud, som om jeg ramte bordet. Godt. Denne her. Og denne her. Og den her. Og den her. Okay. Fyld op. Okay. Det gør vi først. Hvem er du? Åh nej. Den der, den bliver ved med at være i stykker. Jeg tror ikke, hun kan komme til den. Jeg har sat hende til at reparere den mange gange. Så erstatter vi den altså bare lige. Kom så. Kom så, Luna. Kom så, Luna. Godt, vi har fyldt op. Betjent kunder. Start garagesalg. Og sæt priserne op. Okay, vi har den på 200%. Det er faktisk rigtig fint lige til at starte med her. Safina. Du får noget mad. Det vil jeg faktisk også gerne have. Vi lige sælge den der. Og lav ekstra opgaver. Det der kan vi ikke gøre noget som helst ved. Så må du gerne sove bagefter. Og se, det er allerede mørkt nu. Det går så hurtigt. Avlfrø med. Jordfrø. Ej, vi fik en man til. Hvad var det? Violende auberginefrø. Men den kostede 100 millioner. Det er mega fedt. Hov, hvad skal du med ham? Snak med Tubusa? Okay. Beatrix. Kom over og hæng lidt ud. Ja, gør du bare det. Kan jeg egentlig vælge? Det kan godt være, hun skal hen. Giv adgang til. Nej. Nej, lås. Nej, det var lås for individ. Hvorfor kan man ikke låse op for individ? No. Men vi får solgt noget. Prøv lige at se hernede. Det er mega fedt. Der er stadigvæk nogle stykker tilbage. Hun gnider sig rigtig i hænderne. Så kan hun ikke komme ind, kan hun? Men du er også virkelig god, mormor, til at lave utrolig meget kage også. Jeg gad godt det bare. Swoop, og så var det hele solgt. Jeg tænker, at vi prøver lige at sælge det her. Så glæder vi os i morgen, hvor der er krystaller på træet. Det håber jeg virkelig, der er. Den sidste er også vokset op. Ej, jeg håber virkelig, der er krystaller på træerne i morgen. Så vi har nogle planter her. Vi har 8.000. Næsten 9.000 faktisk. Og vi har kun 3 smykker tilbage. Hvad står der her? Kan man se, hvad det koster? Nej. Hvem er du? Nope. Åh, nej. Okay. Men jeg kan godt... Jeg vil gerne på en måde, kunne jeg godt tænke mig, at... ikke den her. Dem her, dem er ikke helt... vi mangler virkelig ikke mange. Men det er egentlig... Hvor er... Hvor er krystallerne henne? Der. Det er dem her, jeg rigtig godt kunne tænke mig, at vi fandt alle sammen af. Men jeg har også lidt... Vi har også virkelig prøvet mange ting. Yes! 1000 til millioner. Fedt! Og hvor længe vi skal blive ved... jeg tænker, vi tager 10 afsnit, så det bliver sådan en mini let's play. Og vi har stadigvæk en tilbage. Kom så, kom så, kom så! Vellykket stream. Jeg har sendt dig i seng, Safina. Safina! Hvorfor du ikke gået i seng? Kan du ikke komme ind i din seng? Plejer du altså godt kunne? Gå herhen. Går hun i seng nu? Nej. Sov. Hey, jeg tror, vi solgte den sidste. Nu går hun i seng. Yay! Vi har solgt den sidste. Ej, hvad står der her? Tæt forbundet for familiedynamik. Mega fedt.
der står ikke noget her. Jeg kan godt lide den der køkkendrømmepakke bord, fordi der står der, hvor meget man har tjent. Det kunne være lidt fedt at vide. Du er mega monster træt, og du skal på toilettet, så gå på toilet. Gå i seng. Gå i bad. Så tror jeg, det bliver arbejdsdag i morgen, hvor vi jo så selvfølgelig skal have plukket nogle krystaller. Og så skal vi også, hvad hedder det? Du kan lige gøre det imens. Og så skal vi også have lavet nogle smykker. Vi skal have lavet nogle flere smykker. Jeg tænker, at vi lige, inden vi går videre til morgen, vi har 8 ud af 20. Og så en ekstra. Okay. Ja. Yes. Så vender vi tilbage, når det bliver morgen. Så nærmer vi os, klokken bliver 6. Prøv lige se. Der sker noget. Oh, det glimrer. Det glimrer. Det glimrer. Det glimrer. Prøv lige se. Alle de farver, der dukker op af. Oh, prøv lige se krystallerne. Jeg har altså ikke tid til, at du skal i bad. Du skal stå op nu og høste. Hvordan gør jeg? Her. Høst. Krystaller. Nej, det er så godt, den kun den ene. Høst alt. Stå op, stå op. Prøv lige se, hvordan de lyser her fra morgenen af. Nej, hvor er det fantastisk. Ej, jeg er så glad. Vi har 11.000 til millioner. Nej, hvor er det smukt. Og prøv at se med den der hytte i baggrunden. Ej, her er så smukt og idyllisk. Ej, og balloner. Nej, nu ser de døde ud. Nu lyser de ikke mere. Måske de lyser om natten, ligesom at krystallerne oplader om natten. Så gør de også. Yes! Yes! Yes, hvor er det bare fedt. Nej, Bia, stop med at angribe hende. Stop, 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 stop. Ej, hvor er det fantastisk. Ej. Nej, hvor er det bare fedt. Jeg er så glad. Jeg er så glad, jeg er så glad. Ej. Har vi fået høstet? Nej, vi mangler stadig en. Det er mega fedt. Kan vi også høste herover? Nej, det kan vi ikke. Godt. Åh, oh, jeg er mega... Nå, nej, hvad sker der her? Wow! Åh, oh, nej, reparer. Hvad sker der herinde? Nej, alt er i stykker. Det undrede mig også, fordi der sad og kiggede på krystaltræerne og bare ventede. Så kom... Det kommer nok her til at ødelægge det genstande på Simons grund. Hvorfor har vi så mange ødelagte ting? Jeg tror måske, at det er fordi... At hun skulle stige... Hvorfor var det, hun skulle det? Hun skulle stige i et eller andet. I den der fingerfærdighed. Hvorfor skulle hun det? Naturbrønd... Nej, nej, det var den herinde. Ja, trolde. Alting går i stykker, man skulle tro, at det har været natkravlet. Ej, hvorfor har jeg valgt det? Jeg ville gerne have, at hun skulle stige i den niveau, men hvorfor? Det kan jeg da ikke huske. Ej, det er jo det hele... Nej, hvor skørt. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Hvorfor? Ej, det er jo helt vildt. Kan vi ikke hyre en reparationsservice? Det er jo virkelig vildt. Hvorfor skulle vi stige i det niveau? Det er jo... Det er jo smykker, vi vil lave. Ej, hvor er det bare vildt. Få rester. Ja, vi laver lige ovnen. Det er jo overhovedet ikke farligt, det her. Det er slet ikke, ser overhovedet ikke farligt ud, vel? Bare ild lige op i ansigtet. Nå, ej. Kan I huske, hvorfor jeg gerne ville have, at hun skulle styre fingerfærdighed? Men det så må I gerne lige sige til. Men vi skal jo ned i kælderen her. Der er allerede lys på bordet. Og klar. Nå. Nå, det er jeg gerne... Hvad er det her for noget? Ja, far. Hvorfor har vi en sentiment? Tættere på grund af lykkelige minder og venskabelige råd. Nå, hvor fint. Hvad er der med dig? Vi har fantastisk kompatibilitet. Også tættere på grund af lykkelige minder, men vi har det så fantastisk sammen. Nå, ja, fedt.
Ej, prøv lige at se alle de her krystaller. Okay. Nå, så skal vi kigge. Jeg har fået en frø mere. Hvorfor? Oh! 14, der stod 8 før. Okay, citrin. Jeg mener, vi har brugt citrin, men vi har ikke fået den, så at vi har fundet den kvarts. Der står ikke alt det, man kan. Vi har fundet orange topaz, rosa kvarts, rubin, safir. En af de nye her, jadesten. Ej, hvor er det fedt. Altså, man kunne jo også melde sig ind i forsknings... jeg har en lille smule lyst til. Og jeg kan lige prøve at vise jer den. Find et job. Jeg stopper lige, så kan jeg også lige gemme. Fordi at min høretelefon og biber, den mangler strøm. Så jeg gemmer lige, og så vender jeg tilbage. Nu har jeg siddet og snakket. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Amen, altså, jeg har glemt at trykke start. Ej, hvor er det pinligt. Jeg har glemt at trykke start. Åh, det er irriterende. Nå, nu flytter jeg lige den video, jeg ikke plantet. Den video, jeg lavede lige før. Jeg har ikke plantet nogen videoer. Men altså. Jeg har kigget på nogle ting. Nu kan jeg lige se her, hvad jeg har kigget på sidst. Fordi jeg har snakket så lang tid. Jeg fik den til at lave et smykke. Jeg kiggede på, hvad for nogle krystaller der var. Okay. Det var det, jeg gjorde. Okay, så fedt. Nå, jeg har sat hende til at lave et smykke. Og så har jeg givet hende et arbejde på forskerkarrieren. Fordi at ved forskerkarrieren, der er der rigtig mange krystaller, man kan få. Nu ved jeg godt, at vi har et træ, så det er også godt være, at vi har 5 træ. Så det er ikke sikkert, at vi skal... Nej, Beatrix Magic er gået bort. Så det godt være, at vi skulle snakke lidt med vores mormor, da hun var her. Ej, hvorfor er hun gået bort? Nej, det er irriterende. Nå, jeg satte hende til at lave et smykke. Det, som jeg kiggede på lige før, det var, hvad de her kunne. Det tager vi lige en gang til. Serveren forhold til familiemedlemmer styrkes hurtigere. Femmes humør, som red, forsvinder meget hurtigere. Det var ferskenkvartsen. Så har vi safiren. Simon opbygger mentale færdigheder hurtigt. Det var længere, før Simon blev udmattet ved mentale aktiviteter. Så har vi turkis. Simon opbygger karismafærdigheden hurtigere. Simon har mere succes med venlige sociale interaktioner. Så har vi smaragd. Chancekort for karriere og skole har højere chance for at lykkes. Kvarts. Simmer får dobbelt så mange tilfredshedspoint, når de gennemfører en stræben eller et ønske. Så har vi alabaster. Humørstummen er vred, flov, trist og skræmme forsvinder meget hurtigere. Så har vi jadestenen, som jeg tænkte, at jeg godt kunne tænke mig at lave et smykke med, fordi den har allerede fjernet hendes halskæde ved alle outfits. Fordi denne her, den vil gøre, at hun finder tilfældige krystaller rundt omkring i hjemmet. Jeg tænker bare, at vi tager den der forskerkarriere en enkelt dag, og så ser vi lige, hvad vi får ud af det. Orange topaz. Simon opbygger kreative færdigheder hurtigere. Simon har højere chance for at skabe et mesterværk. Simon vil ikke opleve skriveblokering. Det var længere før Simon blev udmattet ved kreative aktiviteter. Den er også mega god. Så har vi rosa kvarts. Simon kommer så hurtigt over et knust hjerte. Simons sociale behov forsvinder ikke. Og som jeg sagde før, da jeg ikke filmede, da jeg glemte at filme, så tror jeg, vi har læst mange af dem her, men jeg kan ikke huske det. Simon vil tilfældigt finde simuleoner rundt omkring i hjemmet. Og rubinen. Humørstummen flov forsvinder meget hurtigere. Simon vil ikke opleve ubehagelige romantiske interaktioner. Simon vil ikke opleve kejlede juhu-situationer. Så. Ja, det var det, og hun er i gang hernede i kælderen med hendes lille smykkeforretning, hun har på sidelinjen, fordi nu hun har fået forskerkarrieren. Det må vi se, hvor længe vi beholder den karriere. Vi kan lige se, om vi får det ud af det, som vi vil, fordi vi har jo også kun 2 afsnit mere. Er det her ikke afsnit 8? Nu bliver jeg helt i tvivl. Altså,
Jeg kører rundt i tingene. Jeg er blevet meget forvirret over, at hun ikke, hvad hedder det, ikke gjorde det, jeg, altså, at jeg glemte at filme, det forvirrede mig. Hendes telefon ringer, nu får hun også at vide, nej, toiletmad. Vi fandt Serafina på toilettet. Ej, had, stop. sådan, den er super smuk. Så skal vi have jadedelen her. Design smykker. Vi skal have jade, jade, jade. Den der. Finder tilfældige krystaller. Skal vi have en halskæde. Jeg er vild med den her måne, men jeg tror, jeg tager den her. En fin halskæde står der. Og den må godt koste lidt. Vi har altså fint med penge. Lad os tage ironium. Den koster kun 270. Det kan du lige gå i gang med. Så vil jeg lige op til vores postkasse. Og se, om vi kan se, hvad vores mormor er død af. Betal regninger. Det havde jeg da en lille smule dem. Ej, det kan Serafina lige gøre, når hun kommer hjem. Betal regninger. Og sådan. Så kunne jeg godt tænke mig at vide, om man kan se, Ariel og Coco har fået en baby. Super fint. Der er også en eller anden adoption her. Jeg vil gerne se, hvad der er sket med min mormor, tak. Victor Fenge også død. Dødbringende flovhed. Ej, hvor trist. Jeg ved ikke, hvad der sker med min krop. Den bliver ved med at sige nogle sjove lyde. Markovic har adopteret en hest. Hvornår kan jeg få lov til at se, hvad min mormor er død af? Samaria. Reparationsfejl. Vi har lige repareret vores ovn. Kan vide, om elektrikeren er kommet og ordnet de andre ting. Det har jeg faktisk glemt at kigge på. Tænker familien har adopteret en kat. Er det ikke spændende? Arturo Lind. Gået på pension. Der er ikke sket noget vigtigt. Jo, der er der. Okay. Jeg har glemt at... Nej, det kan man ikke. Normalt, når der man ikke sletter moren, så kan man se, hvad de er døde af. Mormoren er død af. Vi går lige tilbage til huset, og så kigger vi lige. Det er alt sammen stadig i gang. Måske jeg skal lå... Nej, han sidder der. Hvad laver du? Det lignede lige, du sad og spillede computer. Men det ved jeg ikke helt, om du gjorde. Godt, så er vi ved at være færdige med den, tænker jeg. Godt, stop. Den her, den flytter vi lige ovenpå. Og ud og... Hvor er den henne? Ud og... Hvad hedder det? Lade? Gør det vel? Vi vil lige se her. Præsterer bedre på arbejde eller i skolen. Denne her er... Det er, hvis vi skal have noget med vores magi. Og det også. Yes. Så det er ikke lige nu. Ej, vores mormor er død. Jeg er slet ikke klar til det. Hun var jo lige på besøg. Hun troede egentlig, jeg havde gjort hun til, at hun ikke skulle dø. Det er faktisk rigtig trist over. Jeg troede virkelig, at jeg havde gjort, så hun ikke skulle dø. Nå, vi prøver lige at lave en ny. Denne her har vi to af. Let's go. Hun mangler nogen at snakke med. Og et bad og et toilet. Så det kunne du lige klare her bagefter. Kan jeg lige dreje den en anelse? Det kan jeg. Sådan. Ud med den. Men jeg kan ikke gå på toilet. Der er ikke noget toilet ledig. Den her er der ikke noget galt med. Den kan vi godt bruge. Den her er der heller ikke noget galt med. Fedt. Sådan. Safina, når du kommer hjem, kunne du så ikke lige... Nå.
Jeg skulle lige sige, kunne du ikke ordne planterne, men hvad hedder det? Pjalte? Det hedder han ikke. Lappe? Pjalte. Pjalte er allerede godt i gang. Også kaldet Lappe. Så kunne du jo egentlig godt... skal vi lige kigge, hvordan det ser ud herover. Vand med tårer. Ja, gør det. Og spray mod insekter. Selvom det kan godt være, at Lappe gør det nu. Så kunne du lige... Safina er midt i en fase, og hun skal lave et skoleprojekt. Ved du hvad? Du skal først have lavet en livestream. Fordi det er faktisk dit arbejde. Så det skal du. Og så lægger din lektie et eller andet sted. Ej, det er så irriterende. Og så står der en tallerken her. Og der er bare vand overalt. Mega ulækkert. Hov. Luna. Du ville egentlig gerne have været i bad her. Det kan jeg egentlig godt forstå. Så prøv lige igen. Men du kan da ikke... Nej, du har været i bad. Undskyld. Jamen, så skal du jo ned og arbejde. Du har allerede lavet den her. Fedt, Luna. Så kommer vi bare videre. Design, smykke. Lad os scrolle ned. Lad os lave denne her. En botanisk ring. Et giftigt valg. Jeg tænker, at vi skal prøve at lave nogle af de lidt mere dyre ting. Socialit. Og så en fersken kvarts. Det kunne være fedt. Og du får lige styr på dit arbejde og sådan noget. Safina burde overveje at tage en videregående uddannelse. Men Safina er teenager. Så nej, det skal hun da ikke lige overveje. Hun er faktisk i gang med noget andet. Kan du ikke slæbe en ædelsten bagefter? Fordi det er der faktisk plads til. Et dødningehoved ædelsten. Og hvad var den her alabaster? Fred Flovti. Ja, lad os bare tage den. Mega fedt. Nu er vi bare i gang. Vi skal have ordnet nogle ting. Har du fundet din lektie for nylig? Jeg tænker bare, at vi køber en ny. Køb bøger. Så kan du jo bare lige købe nogle stykker, fordi vi har jo råd til det. Vi har jo 10.000. Det er faktisk lidt vildt, vi har 10.000. Har vi ikke lige betalt regningerne? Og måske ikke. Okay, koster en til morgen. Nå, tre fik vi. Du kan finde dine købte bøger. Wow. Det sjove fællesskab. Det var da ikke den, jeg valgte. Det var måske ikke lige den her. På de bogreoler, du har købt dem til. Okay, det gør ikke helt, som jeg godt kunne tænke mig. Du har ikke betalt regningerne. Sorter uvigtig post. Og hent post. Jeg synes ikke helt, det går, som jeg gerne vil have det. Ja, du må rigtig gerne komme over, døde mormor. Hun havde lige adopteret et barn. Hvor er hun henne, monstro? Spændende. Hun er faktisk utrolig hurtig til at designe smykker, synes jeg. Eller spoler jeg bare mega hurtigt. Vi har lavet en ring. Skal vi prøve at lave den der? Og det skal være... den der krytonium. Og krytonium og orange topas. Det lyder fedt. Og så kan vi jo lige kigge til Safina, der stadigvæk er i gang her. Hun kan lige gøre rent, fordi så tror jeg også, hun skyller ud. Og. Tag et brusebad. Smider tallerkenen til vask lige her. Og... så ser vi lige, om vi kan se, hvad mormor er død af. Det kan vi sikkert først i morgen. Jeg vil gerne vide det. Jeg tænker, vi tager, er der nogle betingelser, så får vi nogle penge med det samme. Fedt. Vi får virkelig tjent penge. Altså,
Rags to Riches, hvis du skal spille det, så kunne det godt være med den her, hvis du kan få dig nogle krystaltræer. Fordi at hvis du der har den glitch med, at du ikke kan få alt, hvad hedder det, har glitchen, at de ikke kommer frem igen, så bliver det godt nok svært. Den ser fed ud. Den kan jeg godt lide. Nice. Sleep Adelsteen igen. Denne her gang kan vi den her ring her ting. Og en fersken kvarts. Yes. Hun har taget alt post. Ingenting synes at lykkes for Luna for tiden. Hvad? Hov, nej. Hvad er det for en frygt, du har fået? Præstationsangst. Luna vil tvivle på sine egne evner og have svært ved at lave ting af høj kvalitet. Hun får også svært ved at begå sig på jobbet. Hvad? Nej. Nixon. Nixon, Nixon, Nixon. Det er ikke den her. Nej. Der er der kommet flere elixirer her, er der ikke? Jeg plejer ikke at købe dem, men... gå væk, frygt. Ja, den køber vi. Vi skal have høj kvalitet. Vi lader lige være med at slibe den der ædelsten, før vi har... Vi skal have drukket denne her. Gå væk, frygt. Præstationshang. Vi skal have... Vi skal altså have lavet... godt kvalitet her. Det er ikke bare... Fortsæt med øjering. Og slib en ædelsten bagefter. Vi valgte denne her. Og... fersken kvarts. Yes. Det her, det skal altså fungere. Hvad har du her? Hun har fået... almindium. Den får Luna lige. Nej, stop. Er det dig? Stop med det. Den er også i stykker igen. Ej. Det minder mig lige om, at... vi skal også til at stoppe nu. Det minder mig om, at vi lige skal gå herind. Og så... fjerne den her igen. For jeg kan ikke huske, hvorfor vi har den. Hvis du kan huske, hvorfor vi har den, så sig lige til. Så kan vi tilføje den igen, hvis det giver mening. Men det her er bare en lille let's play, hvor vi prøver en masse. Hvad er det der? Ravnens skytsåndsugle. Den tror jeg altså, nu Luna egentlig burde have. Og knortekosten. Det er jo lidt hende, der står for det der. Ej, vi kan stadigvæk ikke gøre de der ting. Karriere. Kan vi gøre et eller andet spændende? Se sidegassers følger. Og så tænker jeg research. Ja, og så skal du egentlig på toilet, kan jeg se. Og skal vi... Hov, det er døren, jeg tror ikke, vi har troet på. Det, jeg troede lige, det var bogregionen. Så har vi en masse lektier, vi lige flytter herned. Alle sammen, tak. Og så går hun i seng. Og så må vi se, om hun når. Og det gør hun nok ikke. Lav lektier. Det vigtigste er, at hun... hvad hedder det? Det vigtigste er, at hun får lavet de der streams. Hun er super mega monster træt. Så jeg tænker, vi skal have hende op i seng. Og så tænker jeg, vi skal til at slutte af. Tiden den er ved at være gået nu. Måske skal hun have noget mad, inden hun går i seng. En aftensnack. Natsnack er det næsten. Få rester. Og i seng. Fordi så tænker jeg, at vi slutter her, mens hun står og laver denne her. Krystal ting. Pas på med de hænder. Det må du ikke gøre igen. Det kunne jeg ikke lide. Jeg siger tak for i dag. Tak fordi I så med. Nej, stop. Tak fordi I så med. Jeg glæder mig til, at vi skal spille igen. Og kan I have det rigtig godt. Hej.